Flemming Silver Jørgensen fra liste S. Du stiller op til Aarhus Byråd. Hvorfor gør du det? Det gør jeg for at gøre noget godt for Aarhus. Og fordi jeg føler, at det er meget vigtigt, at man følger sit hjerte. Når man bor i en by som Aarhus, så skal man have hjerte med i det, man foretager sig. Og det er det, jeg har. På hvilken måde har du det? Det har jeg med, fordi jeg er i tæt kontakt med hverdagen i Aarhus. Og ganske almindelige mennesker i Aarhus. Og jeg synes, det er vigtigt, at jeg føler, at jeg er en budbringer af byens stemme, af almindelige menneskers stemme, op på Aarhus Rådhus. Det vil jeg i hvert fald gerne være. Hvem vil du pege på som borgmester, når du bliver valgt på tirsdag? Første omgang vil jeg pege på mig selv. Hvis nu du ikke får opbakning på det, hvad så? Hvis du nu ikke får de nødvendige 16 mandater i Aarhus til at pege på mig også som borgmester, så vil jeg pege på Nicolai Wammen, fordi jeg synes, Nicolai Wammen fortjener respekt, fordi han har lavet brede forlig. Hvad er det værste, der kan ske for Aarhus, hvis du ikke bliver valgt på tirsdag? Det værste, der kan ske for Aarhus, det er, at vi fortsætter med at høre den samme plade de næste 4 år, som vi har hørt de sidste 4 år. Jeg tror, det er vigtigt, at man får en mand som mig i Aarhus Byråd, som har hjerte med, som er idealist, og som vil kæmpe med blod, sved og tårer for at gøre noget godt for borgerne i Aarhus, for alle borgerne i Aarhus. Tak skal du have. Så vil jeg ønske dig held og lykke med valgkampen fremover. Selv tak.